I midt af 50'erne lå Svend og Gunnar Sjøber født. Og i 1982 købte de den første bil til ophug, og det var en Golf. I midt af 90'erne flyttede vi til nye og større lokaler. Vi købte trafikskaj BMW op og sælgte dem som del. Vi er i dag 8 mand ansat og har til sammen 150 års erfaring med BMW. Det her, det er vores hal, og den har vi indtræk i. Hal med indtræk her den så. Jobbeklædninger. Og en masse. Indtræk. Skin. Stof. Nye og gamle modeller. Alt fra E-modeller til F-modeller. Ja. Vores motto er, vi er måske ikke det billigste, men vi forsøger at være det bedste.